Ja, vi filmer. Og her har vi mesteren. Mesteren. Det er jo vigtigt, at man snakker en hel masse, at man har noget sikkerhed og sådan nogle ting, når man laver sådan noget her. Hvor er dine briller? Hvor er sikkerheden? Jeg behøver faktisk ikke briller til det her. Øv. Sikkerheden er den her. Den kan jeg slukke ilden med. Så nu hælder jeg en lille smule sprit i her. Syg sikkerhed. Lidt mere kan vi gøre. Og så lidt mere. Lidt mere. Lidt mere. Smider man så ikke tændstikken? I se, nu brænder det hernede i, ikke? Så slukker vi lyset. Prøv at se, så starter vi lige med noget af det her. Hvad farve bliver det? Det kan I jo se. Og det er grønt. Sejt. Hvorfor er det ikke helt grønt? grønt? YouTube. Ja, det er fint nok. Okay. Så kan jeg lave grøn ild, og jeg kan selvfølgelig bruge en masse mere. Men man kan også lave noget, som er endnu sejere, eller som er også rimelig sejt. Det er for Det det er her. sikkert rød. Det er forkert, jeg har fået fat i her. Er det ikke blå? Den er helt blå. Ja, blå. Ja, hvad sagde jeg? Sejt. Prøv at se den der. What? Det er en fed farve, ikke? Mega. Så kan man lave rød ild, og det er fordi, når man brænder nogle forskellige kemikalier, så får man nogle forskellige farver. Simpelthen fordi de her, de giver noget forskelligt lys. Fordi det som farver er, ved I hvad farver er? Ja. Nej, slet ikke. Gør I det? Ja. Den er helt styr på. Ja. Ellers også noget af det, vi skal snakke om. Nu slukker jeg lige den her, så finder jeg lige den sidste, vi skal bruge også. Kan I se, det var rimelig nemt at slukke det, når man havde sådan en her, ikke også? Ja. Hvad er det det? Ej, den næste sidste, det skal vise to forskellige. Vi filmer bare hele timen, Frederik. Så kan vi lægge det på YouTube.